Hej, mit navn er Bo Hanberg. Jeg er direktør her på JDK, og jeg vil gerne lige give jer en hurtig gennemgang af virksomheden. Så kom med indenfor, så viser vi lige rundt. Velkommen ind her i forkontoret. Det er de folk, I møder, når I ringer ind på telefonen eller skriver ind. Så hvis I har nogle forespørgsler til nogle ting, det kan være t-shirts, merchandise, reklameartikler, så er det en af de dygtige medarbejdere her i forfald, der hjælper jer. Men lad os fortsætte længere ind. Her kommer vi ind i vores webafdeling og administration. Så her sidder både økonomi og dem, der sidder med web, opretter varer på vores webshops. Vi har webshops både for Midtjylland og OB, vi administrerer, og derudover så har vi også nogle domæneshops selv, 30 stykker. Så alt omkring det foregår herinde, også nye produkter, der kommer ind. Men lad os gå videre ind i den grafiske afdeling. Her har vi så den grafiske afdeling, hvor alle vores oplæg bliver lavet. Alle nye designs, forespørgsler, alting det kommer ind i her igennem. Så her sidder nogle dygtige folk inde, som både kan lave design, men også markedsføring på vores sociale medier. Vi fortsætter videre ud her i produktionen. Her har vi så lidt pluklager og forskellige ting i forhold til vores webshops. Vi har noget grafiske redskaber herovre i forhold til, at vi kan lave plakater, plot og alverdens ting print. Samme herover, vi kører alt in-house af vores print, så kataloger og ting og sager kan vi også lave. Men lad os fortsætte over i varemodtagelse. Det er så her, vi får alle vores produkter ind. Gitte, der står her og modtager alle produkter. Det er hende, der pakker alle ordre. Så det kan være ordre til både vores egne shops, men også Midtjylland og OB, Skjern håndbold, hvad nu vi har. Det kommer alt sammen igennem her og bliver pakket og distribueret ud. Og det samme nye varer, der kommer ind, bliver registreret her og bliver lagt på lager på produkthylderne. Jamen lad os fortsætte ned og prøve at se produktionen hernede. Det er så her, vi kører hele vores produktion. Her vi trykker på alt tøjet. Det kan være både tøj, beklædning, det kan være paraplyer, det kan være muleposer. Vi laver transferter, designsene, og så bliver det sat på tøjet her. Der er vi selvfølgelig forskellige maskiner til forskellige formål.